Ganske kort lige her fra mig. Igen i det her skoleår udbyder jeg samtaler på Realskolen omhandlende kostvejledning og det her mentaltræning. For lige ganske kort at fortælle, så er kostvejledningen både henvendt til sportselever, som kunne tænke sig at have noget viden omkring sportsernæring. Hvordan er det nu lige, at skal spise i forhold til at restituere og præstere godt og bygge muskler på og sådan nogle forskellige ting. Det kan også sagtens være henvendelser, der drejer sig om kræsenhed, om undervægt, overvægt. Der er man også meget velkommen til at booke en samtale med mig. I forhold til det her mentaltræning, så kan det også omhandle noget i forhold til sportens verden. Hvordan håndterer jeg presset og nervøsiteten på banen? Er der nogle øvelser, jeg kan arbejde på og med, som gør, at det ikke påvirker min præstation så meget? Det kan også sagtens være pres og nervøsitet og forventninger og sådan nogle ting i hverdagen. Har man mange tanker, som påvirker en i løbet af dagen, eller er man nervøs forud for eksamener og prøver og sådan nogle ting, så er det også noget, man kan tage en snak med mig omkring og få nogle øvelser. Jeg tror, at det var det. Jeg fatter mig i korthed. Men skriv endelig til mig, hvis I er i tvivl om noget, eller I har en problematik, som I lige vil høre, om det er noget, vi kan vende os. Der kommer til at være lidt info her i forbindelse med opslaget. En mail, som I så skriver til, og så booker vi en tid, der passer. Det er op til jer, om man som forælder deltager i samtalen, eller om eleven kommer alene. Det blander jeg mig ikke i. Hej hej!